Morten Jakobsen, 1-0 her på Holstebro Idrætspark. Kan du ikke lige sætte nogle ord på kampen? Jamen, jeg synes jo, at først og fremmest vil jeg bare sige, at de der unge spillere, som vi har med, altså, de er fantastiske. Altså, vi har så mange skader, og så går der bare nogle andre ind og tager ansvar, og træneren er her ikke i dag, og alle går bare ind og tager ansvar, og det er simpelthen så kanon. Jeg synes egentlig, at vi er okay med i perioder. Vi vidste godt, at de ville spille meget på døde bolde, og det får vi egentlig forsvaret rimelig godt, synes jeg. Ellers synes jeg ikke sådan, at de kommer frem til de store. Deres døde bolde er det ene, de kan. De kommer frem med, ja. I kommer selv foran på et straffespark. Hvordan vil du vurdere målchancerne sådan generelt set over hele kampen? Jamen, jeg synes egentlig, at vi har, nogle store chancer. Vi har Stisen til at starte med et par minutter, tror jeg, som har en kæmpe chance. Og så har vi et par løse ting, tror jeg. Eller så har vi jo ikke det vilde, altså. Men vi søger det ikke, og derfor får vi også straffet, ikke? Så det er jo det er fantastisk. Ja. Nu nævner du selv, at I har været meget skadespladet, og det er nok set over hele sæsonen en ret ung trup, I stiller med i dag. Hvad betyder det for jer, at de unge kan gå ind og tage over, og så rent faktisk også finde fodboldkampe for jer? Jamen, det betyder jo alt, at vi har bredden, ikke? At der bare det der med, at nogen der går ind og tager ansvaret, ikke? Er nogle kanonfyre, ikke? Der er sgu ikke noget, man går ind og bare ind og går forrest, ikke? Og råber højst, ikke? Det er fantastisk. Også at stå som sådan en gammel elev nede i målet, ikke? Og så ser man bare, man behøver snart ikke at gøre noget, man behøver bare at stå og kigge på, og det er en fornøjelse, ikke? Ja. Så det er kanon. Den hvide puma, den gamle idiot, du bestemmer selv. Ja. I har vundet lige siden I startede på sæsonen. Hvad tager I med herfra? Jamen, vi tager bare sejren med, og vores gåpåmod og vores vilde sejrstime, altså det er jo fuldstændig vildt. Altså, vi har jo ingen, der havde regnet med, at vi skulle vinde hver. Vi spillede de første 6 kampe, vi har spillet den første uge og gjort det, ikke? Og så vi vundet resten, ikke? Altså det er jo fantastisk. Altså, det er jo, det er der ingen, der havde regnet. Altså, så det er fantastisk. Vi skal bare fortsætte. Se om vi kan, ja, jeg ved godt, det bliver svært at nå at ruse fremad, men det kunne være sjovt at drille dem bare lidt, ikke? Og, så det kunne være sjovt nok. Vi krydser fingre, ja. Og tak for det i hvert fald. Tak. Programmet sponsoreres af Hancock, til dig, der kan smage forskel.